mange Ironman har du lavet, og hvor har du lavet dem hen? Jeg har lavet 5 Ironman, og det har været henholdsvis. Den første, vi startede med, var i Australien. Så var det Sydafrika, Kina, Frankrig, København, og så er det nu Cozumel. Jeg startede jo for et halvt år siden, hvor min gode far han ringede til mig og sagde, hvad Ironman Cozumel, Mexico, hvad siger du? Jeg var jo et halvt år til, og fanden, lad os prøve det. Jeg har jo prøvet at coache ham hen ad vejen, og det har været en fantastisk oplevelse for mig at se, hvordan han har blomstret med dels først at komme i gang med løb, og sidenhen så nu med triathlon. Sommerfuglen begynder at komme frem, men jeg er også ved at være klar, synes jeg. God stemning og godt humør. Og så det er en helt fantastisk oplevelse for mig, og det motiverer også meget selvfølgelig. Jesper, hvordan er det at lave en Ironman, eller sin første Ironman med sin far? Det synes jeg er en rigtig fed ting. Det er ligesom vores far søn sport. Nogle spiller fodbold, og nogle spiller skak, han har sagt, vi laver Ironman sammen. Det synes jeg er fedt. Det er helt fantastisk, fordi at det er jo sådan nogle oplevelser, vi har. Det er jo mange timer, vi bruger ved træningen, og så selvfølgelig også, når vi skal i race. Men racedagen er jo bare, hvad kan man sige, punktummet. Det er jo træningen, der har været hele klimakset for mig som far, fordi vi har jo kunnet cykle ud på landevejen og snakke sammen. Vi har taget til svømning sammen, og vi har løbet sammen, og men jeg så har haltet noget bagefter. Men timerne har været der sammen, og vi har haft rigtig stor fornøjelse af det, helt sikkert. Helt fantastisk. Jeg tænker på alle de iskolde timer på landevejen. Og når I så kommer og har det bag jer, og I er gennemført begge to, så kan det være, at I måske endelig kan drikke en øl med kameramanden. Det er helt sikkert, Asger. Jeg giver den første. Welcome to Cozumel Ironman in Mexico. Det var lidt vold med lidt sygdom, og Jesper han starter alligevel. Ja, men han er bare blevet sådan nogenlunde okay. Jeg tror, der var en del nerver i det, men måske også lidt dårlig mave. Og så, ja, men jeg tror, han er klar nu. Han ligger i hvert fald ude i vandet og er okay. Så jeg står her som den bekymrede far og holder øje med ham, så han kommer sikkert afsted. Hvor længe kan han klare sig? Ja, det er over, det tror jeg. Helt sikkert. Du har en rigtig god dag, Danny. Tak skal du have. Skal vi ses til en tynd øl senere. Og løbet, ja, det er der, jeg har et S eller to i ærmet, så jeg regner med at fyre af. Og det er der, jeg gerne skal vinde alle mine minutter. Og tage alle dem, som har indhentet mig på cykling, så skal jeg gerne kunne tage dem på løbet.
Jesper. Så må du gøre det jo. Mexico, gente! Ret stor oplevelse, og går det godt, og kommer jeg igennem, så kommer nok en tår eller to. Jesper! Så er du en Ironman. Hold kæft, den er jo tung, mand. Hvor er der Ironman? Jeg følte, der var en Ironman, Jesper. Jamen altså, det er helt åndssvagt fedt. Det faktum, at jeg i morges besvimede, hvis jeg rejste mig op, og så nu står med en medalje rundt om halsen, det gør det bare 800 gange federe. Da jeg gik ned til svømmestarten i morges, så troede jeg ikke på, at jeg nogensinde skulle overhovedet komme igennem svømningen. Og nu står jeg her. Hvis det var, jeg ikke havde udslidt eller udsvidt alle min væske, så har jeg grædt nu, det er helt sikkert. Er det fedt? Det er for sindssygt! Sønnen, som har klaret det så flot. 11 timer og 33 minutter, og en 10. plads i age group. Det er bare så godt, Jesper. Hvad blev det sidste? En 10? En 10. plads i age group. Hvor er det flot. Jeg kunne ikke have gjort det uden min far. Min coach, min far. Min store idol. Det er flot. Ja, så godt. Virkelig godt.